Mabu er ligesom alle andre brands gået amok med at lave nye smagsvarianter. Men er der overhovedet nogle af dem, der smager godt? Det tester vi i dag. Lad os se, hvad de kan. Vi har en med pistache, en med appelsinkrokant, daim, den lyder farlig. Og så den her Schweizernut. Det vil bare have sådan noget af det, ikke? Tål. Have sådan noget. Og så den her lakrids, hallon og karamel. Jeg skal lige se, hvad forskellen på de her to var. Det her, det er åbenbart knuste hasselnødder, eller hakkede hasselnødder, og det her, det er hele hasselnødder. Wow, I er kreative, Mabu. Så er der den her med popcorn og havsalt, og så en Oreo. Vi starter med den her med Oreo. Den klassiske sådan, smag af Mabu-chokolade holder bare, synes jeg. Her der er en lille bitte smule Oreo, som giver sådan lidt en knasende fornemmelse, uden at være rigtig lækker. Det er lidt ikke helt skidt, men det er fandme heller ikke rigtig godt. Så er der den her med popcorn og havsalt. Det er jeg fandme spændt på. Nu siger jeg lige noget kontroversielt. Jeg spiser aldrig popcorn. Jeg synes, det er totalt hypet. Lad os se, hvad det kan. Som sagt, så er jeg ikke den store popcorn-spiser. Men er man til popcorn, så tror jeg altså ikke, det her er dumt valg. Du får noget meget lækker knas, og så er det meget lækkert med det ekstra salt, der er kommet i. Jeg synes faktisk, den fungerer udmærket. Det her, det er en helt klassiske faktisk, tror jeg. Schweizernut. Lad os se, hvad den kan. Det er bare en klassiker. Jeg vil aldrig nogensinde selv købe den, fordi jeg simpelthen synes, den er for kedelig. Men jeg bliver heller ikke ked af at få et stykke. Jeg synes, den holder okay, men som sagt, jeg vil ikke selv snolde den. Så er der den anden her med hele nødder. Lad os se, hvad den kan. Den her minder ekstremt meget om den anden, jeg lige har spist. Jeg kan faktisk godt lide, at der er noget mere størrelse på nødderne. Jeg synes slet ikke, den er dum, den her. Vil jeg købe den selv? Nej, det vil jeg ikke. Men bliver jeg ked af at spise den? Heller ikke. Den er okay. Så er der den her Mabu med daim. Jeg kan lige så godt sige det, som det er. Jeg er kæmpe fan af daim. Jeg synes, det holder helt hjernedødt. Faktisk måske den bedste chokoladebar ever. Noget karamelknas fra daim knaldet en Mabu. Burde man ikke kunne gå galt med. Men lad os se, hvad den kan. Karamelknas og lade. Fungerer bare. Jeg vil dog til hver en tid hellere bare købe en helt almindelig daim, men den her, den er overhovedet heller ikke dum. Så er der den her appelsinkrokant. Det lyder altså også som noget, som sagtens kunne falde i min smag. Lad os se, hvad den kan. Det her fungerer også sindssygt lækkert, synes jeg. Den bliver dog noget parfumeret, så man kan ikke spise særlig mange stykker. Men det er måske også meget godt. Slet ikke noget dumt bud overhovedet. Næste levende billede er den her bandit. Mabu med pistache. Det ligner egentlig ikke rigtigt, der er noget i. Lad os se, hvad den kan. Jeg vil sige, pistachen kommer meget i baggrunden. Det er ikke særlig meget pistache, man kan smage her. Den er ikke dårlig, men den er heller ikke rigtig god. Den er så lidt kedelig, faktisk. Og så er der den her lakrids, halon, halun, whatever, og karamel. Skriv lige en kommentar dernede, hvis du ved, hvad halon, halun er. Er halun hindbær, eller er det bare mig, der er helt blæst? Hvorfor er der billedet af hindbær? Halun? Er det hindbær på engelsk? Nej, det er sgu da ikke. Jeg kan faktisk rigtig godt lide lakrids. Lakrids chokolade. Johan Bülow, kan man sige, har ligesom sammensat den kombination før. Og hindbær og lakrids fungerer også. Lad os se, hvad den kan. Lakridsen kommer til at være meget dominerende i den her smag. Jeg ved ikke, jeg synes måske, det bliver lidt for voldsomt. Jeg har ikke noget mod den her kombination normalt, men jeg synes, altså man har ikke lyst til at spise mere end to stykker, så er du rimelig mættet. Men den er fin nok til lige at smage og prøve noget andet, men ikke en, du har lyst til at købe en hel plade af. Lad os gå igennem den. Den her med lakrids, hindbær og karamel er simpelthen for intens lakrids. Det bliver altså ikke en favorit. Oreo, den er sgu for kedelig. Pistachen kommer bare ikke til sin ret i den her, så jeg synes ikke rigtigt, at den er værd at købe. De to næste her er bare klassikere. Dem kommer man ikke galt i byen med, men man bliver heller ikke rigtig glad ved. Når man kører sådan en plade, som f***en er oppe i 30-31 kroner, så man gerne have lille tåen stritter, når man tager en bid. Her løfter man bare en lille smule på smilbåndet. Det er slet ikke nok. Appelsinkrokant er ikke noget dumt bud, men den er lidt for parfumeret til min smag, faktisk. Popcornen kommer lidt som overraskelse for mig, faktisk. Den troede jeg faktisk på forhånd ville være stinkende ring, men den fungerer faktisk. Elsker, når man lige får lidt ekstra salt på sin lade, og det får man altså med den her. Jeg synes, det fungerer. Daimen, den fucker du altså bare ikke med. Klart min venner. Det her, det er den bedste Mabu, efter min mening. Har du en idé til noget, jeg burde teste, så tag lige og fyr en kommentar hernede under. Og ellers, tak fordi du tog med. Må du have en god dag.